Vi er i gang med at lave fotoshootet til plakaterne til hele kampagnen for en kongelig affære. Og det drejer sig om 3 karakterplakater af de 3 hovedkarakterer, Struensee, dronning Caroline Mathilde og Christian. Og så skal vi lave nogle karakterposter for dem, og så skal vi lave en hovedposter. En lille smule frem i lyset, ikke? Ja, flot. Det, der ligesom er konceptet, det er normalt. Så når man laver en filmplakat, så tager man jo bare nogle forskellige billeder fra filmen, eller hvad man nu optog på sættet, og så tager man nogle stillbilleder, så klistrer man dem sammen til en plakat. Men det er første gang, jeg i hvert fald på nogle af mine film har været med til at lave nogle plakater, hvor der ligesom er et koncept. Og konceptet her er, at vi skal forsøge at få karakterplakater til at ligne gamle malerier. Og det ville jeg normalt synes var en ikke særlig god idé, men nu synes jeg, det er en fantastisk idé, fordi film foregår i 1700-tallet, og det ser skønt ud med de her royale karakterer i sådan en maleriformat. Så det er sådan nogle portrætter, kan man sige, af dem. Flot. Lidt tættere på Mikkel. Der. Det er lidt for meget. Der. Smukt. Sådan der. Og lidt højere op på benet med den. Der. Og tommelfingeren rundt om, så jeg ikke ser den. Og Mikkel, så lader der sådan langsomt snige sig sådan et lidt skælpsk blik ind i den der arrogance der. Vi kan så kigge på en masse amerikanske filmplakater. Hvordan laver man store film? Hvordan laver man storladende kærlighedsdrama og sådan noget i billeder? Men hvor vi snakker om, at det bliver flot at have en mere dansk, europæisk, nordeuropæisk tilgang til det. Og kigge på en masse malerier som referencer på det, så man havde mere det der lys, som ikke var så flashy, fancy, men mere prøvede at lave noget, som var med reference til vores tradition. Der. Også helt 600 cylinder. Det der er et eller andet, men jeg ikke fordi jeg synes, vi har opgået. Det skal du ikke længere ligge. Setupet, det er, at vi er her i The Lab, som er et kæmpe fotostudie med en fotograf og 3 assistenter og kæmpe rekvisit og kostyme, som de fandme selv har været i London og hente, fordi de ikke kunne nu at sende det fra London. Det er hende, der er fuldstændig. Han skal ikke slukke, ikke? Ja. Er det ikke en af vores? Er det? Altså, vi forsøger i hvert fald med de her plakater at lave sådan nogle meget forholdsvis moderne plakater, som blander ligesom det nye og det gamle, fordi det er det, vi også gør i film. Altså, vi har selvfølgelig en historie, der foregår for flere hundrede år siden, men vi laver den på en moderne måde, sådan en frisk måde, så det er også det, vi prøver på med plakater. Og samme udtryk, hvad jeg vil sige. Nu hvor jeg arbejder, der skal vi har en kamera. Ja. Har du set nogen? Du kan ikke se nogen af dem, eller? Ja, det gør jeg, ikke? Men vi laver 3 versioner, ikke? Det her med selv der er liggende med Mads, og noget så hyggeligt spil, og så tronen, ikke? Jamen, det er et gigantisk setup, og det er det jo, fordi filmen er et gigantisk setup. Det er et udstyrsstykke med kostymer og hår og alt sådan noget fra 200 år siden. Så det skal jo være helt tro mod filmen og ligne det er, så vi har måttet hive det hele frem igen.
det skal på en eller anden måde være en forlænget oplevelse, eller forlænge oplevelsen af filmen, og fortolke oplevelsen af filmen. Så det er på ingen måde selve filmen, og alligevel er det ligesom prøve at finde til nerven og give filmen lad os kalde det dybest set en identitet. Så er det jo selvfølgelig en udfordring at få det til at gå op med. Alle skuespillerne kan. Vi vil meget gerne have dem her samtidig, fordi det synes vi var ekstremt vigtigt i forhold til, at man meget ofte må ende med at photoshoppe det sammen og sådan noget. Vi vil gerne gøre så meget som muligt her. Er der nogen, hvor jeg kigger den anden vej? Bare lige se, hvordan det virker. Ja. Men altså, den her kan vi jo sagtens løfte op og lægge ned i der. Lægge lige det der smil. Det er jo en følelse. Det er jo noget med at få reddet folk, alligevel få folk ind i deres roller, og så alligevel få dem reddet en lille smule ud af dem, synes jeg. Sådan at du tilfører den der modernitet i nogle mere skarpe positurer, så du måske bygger din positur op, som du ville have gjort til maleriet, men så laver det en lille smule mere kantet. Laver det en lille smule mere tilfældig, eller en lille smule mere direkte, end du ville have gjort i det klassiske maleri. Måske vi lige skal se noget. Nej. Billeder det helt rigtigt. Ja, godt. Men vi har ikke lige lagt nogen. Nej, på samme måde, ja. Så Mads, glad, sur, længselsfuld, tålmodig og utålmodig. Jeg elsker at lave sådan noget som det her. Altså, det bliver sådan, at det bliver meget mere en leg, så det er mere med at ramme den der følelse af, at det er det der sjove, det der punkt med, hvornår man har den, eller hvornår man ikke har den. Altså, som er sådan en underlig, udifferentierbar følelse. Så jeg synes, udfordringen er så at opsøge det der held på en eller anden måde til, at nu er billedet der. Jeg ved godt, det igen lyder som en stor kliché, men for eksempel Mona Lisas smil. Altså det der med, der er ikke rigtig nogen, der kan definere det. Hvornår er det der, hvornår er det der ikke? Og det er lidt det samme med den type billeder, vi laver her. Det der med, at der er så stor forskel på lige en trækning i en mundvig, eller lige et eller andet. Og det er måske det der udfordring, men det er det, jeg synes, det ligesom er lejen i det. Altså hvornår foden lige rigtigt, eller hvornår smilet rigtigt, eller hvornår bliver masken holdt på den rigtige måde. Ikke? Jeg var nu kigger over med Endnu mere over mod Mads, eller sådan et sideblik. Ja, sådan noget. Ja, så skal du se på det. Ej, det der, det er simpelthen... Nej, det var simpelthen ikke fanget. Skuespillerne er jo enormt glade for at mødes igen. De har jo ikke set hinanden i mange måneder, et halvt år. Alle sammen samlet, så jeg tror, de har haft en fest i dag. Allerede det der virker jo fedt. Bare det, han kigger på. Mads, en lille smule mere i den her vej med hans. Det er faktisk super skuld over. Det er flot, det der. Ja. Det kunne måske godt, altså... Som det kan. Nej. Det er ting. Når nogle gange så står stjernerne rigtigt, og man prøver at lave sådan ligesom noget, der sådan aligner godt, ligesom når stjernebilledet bliver rigtigt, og det giver mening at interessere sig for det, det giver mening at se på det, og måske få noget ud af at se på det, så er det værdigt. Ellers er det jo ikke. Og altså, den største udfordring, det er bare at lave noget, man gider at se på. Noget, man gider at tale om. Noget, man ligesom kunne føle sig bare en lille bitte smule beriget af. Det er den største udfordring, at lave noget, som ikke bare er mere i den store mediemølle. Det er udfordringen. Det var meget fint for mig.